Vi skal nok få ramt på. Hvordan ramt på, Boris? Du ved da ikke. Lige præcis, hvad jeg vil. Boris, jeg kan ikke lide det. Det kan jeg ikke. Hører vi alt den ballade og alle de penge? Hva? Gør vi det? Nu. Det er alt den snak om penge, Boris. Den gør man nervøs. Den gør. Sig mig, kan du overhovedet tåle penge? Ja, bare der ikke er for mange af dem. Bare rolig, Ivan. Vi behøver da ikke at dele lige over, hvis det er bedst for din sundhed. Hold så op med din nyseri! Det var ikke mig, Boris. Så der er en af os to, der hele tiden nyser, ikke? Jo, Boris. Var det ikke mig? Vel? Nej, Boris. Nej. Så må det være dig, ikke? Så er vi her, Ivan. Vi skal nok få ramt på den, Ivan. Hvordan ramt på, Boris? Det skal jeg nok forklare dig. Hvordan det? Ja, det bliver nok svært, men jeg kan jo prøve. Undskyld, jeg siger det. Siger hvad? Det er genialt. Ja, det er smart. Hvad er det? Din giraf. På jul. Din kran. Bravo, Ivan. Du kan jo godt, når du selv vil. Hør nu her. Nu går vi to sammen hen til banken. Du tager tid på sekunder på, hvor lang tid det tager på tværs over gaden. Stille og roligt. Ind i nummer 75, op på tredje sal. Imens går jeg ind og kigger mig lidt omkring i banken. Er det nu, du vil ramme på dem så? Ivan, vi planlægger. Ligesom i... Var det sparkasse? Kæft! Så tværs over gaden. Nu ind i nummer 1. Så op med det, kan man sikkert. Og så ser du, hvor stedet er. Ja.